Vi skal i gang med tredje runde af gruppespillet, og i gruppe A, der er både Rusland og Uruguay videre. Spørgsmålet er bare, hvem der slutter etter i puljen, og det gør russerne med mindre, at Uruguay altså vinder kampen. De har jo den her meget flotte målscore ovenpå på 5-0-sejren i første runde. Men de kan jo ikke rigtig spekulere på, hvem de skal møde, for det ved de jo ikke. Det bliver først afgjort, når Spanien og Portugal spiller deres sidste kamp. Ja, og det er også lidt ligegyldigt, om de møder Portugal eller Spanien. Det er to fuldstændig geniale hold, så der er ikke nogen, der ved, hvad... Så jeg et eller andet sted tror, at det handler om motivation, det handler om agerighed, og bevare den her stime, man et eller andet sted er inde i. Men som udgangspunkt mener jeg jo klart, at Uruguay er klasser bedre end Rusland. Men jeg har jo i den grad spillet Rusland ned, og de har bare splittet mig fuldstændig på alle parametre. Men jeg har det stadigvæk sådan, jeg tror, Uruguay. Så en 1-0 sejr til Uruguay, Suárez, hvis han overhovedet spiller, det er jo ikke engang set. Jeg vil spørge om, hvor meget vil man spare som træner, for der er trods alt noget på spil, selvom det er måske hip som om, det bliver 1 eller 2. Men der er ikke nogen tvivl om, at de vil spare. Altså, de vil spare nogle af de spillere, som har en lille smule problemer. Jeg tror måske ikke, russerne vil gøre det så meget, fordi de er på hjemmebane, men i hvert fald Uruguay vil spare deres allerbedste spillere, hvis de har den mindste form for problemer i forhold til overbelastning eller noget andet. Og det kan jeg godt forstå, for det er klogt, for det eneste, det handler om, det er altså næste kamp, det er altså ikke den her. Og det er også noget for at spille et par spillere ind på holdet måske, der har siddet udenfor. Hvad siger du her? Jamen, jeg er helt sikker på, at Rusland kommer ud af den her med point. Fordi begge hold kan jo spare, men russerne gør det ikke i samme omfang som Uruguay. Slet ikke enig. På grund af hjempublikummet. Og så mod Uruguay, de er jo klasser bedre end Saudi, men daller en 1-0 hjem, fordi det var nok. Jeg tror simpelthen ikke, at de kan sætte sig op på samme måde som russerne til den her kamp. De er ligeglade med, om de møder Spanien eller Portugal. Så point til russerne. Jamen, jeg har altså kigget på krydset. Men det er ikke så dumt, det er ikke så tosset. Så kan de dele på det. Det er bedre, ja. Ja, sådan lidt. Fordi som du siger, så vinder russerne gruppen, de kommer ubesejret videre, og ja, Uruguay, de er også uden. Ja, begge hold holder skinne på næsen. Holder skinne på næsen og alt det der, som du siger, om det bliver Spanien eller Portugal, det er jo hip som hap. Men altså først til sådan en gruppefinale, som vi får afgjort her ved VM, og vi har en forventning om, at der bliver nok sparet lidt spillere, så måske skal man lige holde sine indsatser, indtil man ser, hvilke spillere, der bliver sparet fra de to træners side.